Det første gode råd, det er at bruge kraft og ressourcer på at lave en god og robust double materiality assessment. Double materiality assessment er det, der ligger til grund for al rapportering efterfølgende. Husk at dokumentere de valg og fravalg, I laver undervejs. Det vil gøre det meget nemmere at tage dialogen med jeres beslutningstagere om, hvad er med og hvad er ikke med, og rationalet bag. Og det vil også gøre dialogen med revisoren meget nemmere på den lange bane. Det andet gode råd, jeg har til implementeringen af CSRD, det er at bruge jeres netværk. Reglerne, de er stadigvæk på tegnebrættet. De er uklare. Fortolkning er påkrævet. Og derfor bruger vi meget Mærsk, vores netværk og peergrupper, til at bounce vores tanker, vores udfordringer og vores problemer af på andre, som står med de samme problematikker. Så brug jeres netværk meget aktivt til at fortolke reglerne og hvordan de gælder i jeres virksomhed. Det tredje gode råd, jeg har til jer, der skal begynde på CSRD-implementering, det er ikke at underkende omfanget af arbejdet, det kræver med stakeholder management. Det er en transformationsrejse, vi er ude i her. Giv topledelsen og beslutningstageren den information, de har brug for, for at føle sig trygge omkring rapporteringen. Det betyder rigtig meget. Så lad være med at underkende mængden af arbejde, der er med, og engagere sig med de vigtige stakeholders rundt omkring i virksomheden. Lav en stakeholder engagement plan, eksekver på den, find ud af, hvad for nogle stakeholder, der har brug for hvilken type information på hvilke tidspunkter, og sørg for, at de får det. Det sparer jer en masse energi og får en masse curveballs, der kan komme ind fra siden i sådan en transformationsproces.